veganske. Jeg tror, vi skal sætte den lidt op. Den skal ende på 160. Hvem mindre, vi sætter den op? Hvad er det for en hvid kugle, der er hængende ud af buksbenet? Det er en tæpose. Det er mærkeligt, jeg kan se nogle muskler bevæge sig i dit ben. Ja, jeg ved ikke, hvad der sker der. Skal du have det sidste, skal du sidste punkt med, eller hvad? Det er ikke noget for sådan en ung mand som dig, du. Er det hæmorrideren, du lige skal rykke på plads? Ja. Så er der bevægelse. Ja. Ja. Kan du bruge det her? Du har noget at købe, mens du var i Tyskland. Ja. Mens der har været åbent af grænsen. Ellers har jeg noget billigt til salg. Det er godt nok varmt. Det er bare sådan noget. Ja. Er du i gang? Ja.
Så mange ryk bare mig. Jeg tror på, man skal nøjes med. Du skubber det bare den vej. Ja. Det vi gør noget efter, når vi har tømt den. Så er det vildt, du kan det. Ja, det skulle spændes fast, du. Derfor er jeg ikke godt for den. Så var du ved at trække maskinen. Sover Kirsten? Hvad? Sover Kirsten? Ja. Hun skal ikke mere overtage hende. Det er risen. Over til Kirsten, nu er jeg færdig.
Morgen. Ja. Slå. Der er indimellem ude ved udgangen. Nu vil jeg tage ind i spejlet. Andre viser, fordi vi godt vil have nogle flere på vores størrelse over. Ja. Motiver dem. Det fungerer godt. Ja, fandme da. Ja, jeg synes, det er fedt. Hvorfor bliver du rød i hovedet for helvede? Det er, fordi jeg er sort på. Og nu skider jeg på den sådan her. Kom videre. Ja, jeg er færdig for helvede. Det kører bare fuldstændig på undskyldninger. Hvor fanden ender din trøje henne og starter hovedet? Det er godt, du går lidt væk, så vi ikke filmer dig også. Yeah.